den her video. Jeg skal træning i dag, så lad os ses der. Eller når jeg springer, fordi at jeg vil med bilen. Så hej hej. Som I kan se, så gik det sådan rimelig godt, men det gik på en måde, hun oversprang meget på alle springene. Som I så kan se lige om lidt, så ved det første der er hun mega sød. Så der kommer vi, og som I så kan se der, så overspringer hun lidt, kan man se. Ligesom for hjerten fremad! Mere gas! Og så skal vi skifte fisk. Det var lidt hårdt, synes jeg. Fordi at det var mere sådan med fisken. Fordi at den skal have en rigtig hård. Og så var det ligesom en flyvemaskine. Og så kommer vi så på skråt igennem. Nej, det gør vi så ikke. Undskyld, jeg gør lige banen selv. Og der er det mig, der kommer til at hive for meget den indvendige tøjle. Så jeg kommer til at gøre det lidt forkert. Men det har jeg tænkt mig at prøve at rette på næste gang. Og til stævnet. Så det vil jeg prøve at rette på næste gang. Eller til stævnet. Og så nu, jeg kan ikke huske, om jeg kommer over, eller jeg kommer. Der kommer jeg over, men jeg har faktisk ikke så meget fart på. Men der skal jeg mere fart på. Og så skal jeg så have en skråt igennem nu. Nu skal jeg have en skråt igennem. På 2 spring i den der skråt igennem. Det går egentlig mere godt, synes jeg. Der var hun mega sød. Og så skal vi så over de 2 sidste spring. Det gik bare mega dårligt. Fordi så failede vi sådan lige lidt. Og så failede vi. Men så prøver vi en gang til. Jeg ved ikke, hvad du vil. Og det går sådan semi. Det går rimelig godt. Men på det sidste spring, der er jeg ved at brække nakken, føler jeg. Så på den nye, der overspringer hun stadig vildt meget ved det første. Og så tager vi så dem der 2. Der føler jeg lidt, hun leger et fly. Fordi at... Flyvemaskine. Flyvemaskine. Skal jeg lige love for? Og så skal vi så over på den anden lange side. Og det går rimelig godt den her gang. Flyvemaskine igen. Flyvemaskine igen. Det ved jeg ikke. Og jeg tænker igennem. Igen. Og det går ikke. Okay, godt også faktisk. Den er meget pakket. Det går meget godt. Så ja, det er mega dejligt, at I gider at se med jer derude. Og jeg håber, I gider at smide like og subscribe. Og I deler søde, hvis I gider at se med og følge mig. Og selvfølgelig kun, hvis I har lyst til at like og subscribe. Selvfølgelig kun, hvis I har lyst. Så ja. Telefonen den gik død i går, så jeg sluttede videoen i dag. Og jeg vil sige tak for jer, der har set med. Og hvis I har lyst til at smide like og subscribe. Og hvis I har lyst til at se flere af sådan nogle her videoer, abonner til min kanal. Og så håber jeg virkelig, at I har hygget jer. Og min telefon den gik død. Det kan jeg ikke huske, om jeg sagde, men den gik i hvert fald død. Og det var træls. Så jeg håber virkelig, at I kan lide den her video, jeg har lagt op. Og jeg har sætter stor pris for jer, der har set det hele. Det er virkelig dejligt for mig, at I har set det hele. Så hej hej.